Serious Games Interactive præsenterer. Der er blevet skrevet meget om historie. Mere end du kan nå at læse i dit liv. Tænk, hvis du kunne tage del i historiens gang. Mød Marci, en dreng fra det 14. århundredes Firenze, hvor en frygtelig sygdom har spredt sig. Med sin mors liv i sine hænder, begiver han sig ud på en farlig mission for at finde en kur, uden selv at blive smittet. På sin rejse gennem sygdomsramte Firenze, støder han på overraskelser rundt om hvert et hjørne. Han skal løse gåder og træffe svære valg. Og huske, undgå rotterne. Få den mest oplysende, underholdende historietime nogensinde. Playing History, en oplevelse, der rækker ud over historiebøgerne. Udkommer i efteråret 2010.